er alle, der gør det. Hvor er der en val? Han siger, der er 25.000 gråhvaler, mener man, i hele verden. Og hvert år så svømmer de nede fra en varm sted, der hedder nede i Californien, nede sådan, hvor der er varmt vand. Og så svømmer de op til noget, der er koldt, op ved Alaska. Fordi op ved Alaska, der er rigtig god mad. Så er det meget let for dem på mad, men på turen, så skal de jo have noget at spise undervejs. Så der stopper de her, så spiser de her. Og de spiser sådan noget mad, der er nede på bunden, ligesom en ged. Og så er de nede på alger, der er nede på bunden. Og så nogle af dem, de bliver her. De kan godt lide at blive. Og alle de andre, de tager sig op til området der. Og det gør de så. Så bor de deroppe i sommeren. Og så her om en måneds tid, så svømmer de tilbage igen ned til det varme vand. Så svømmer de her forbi igen. Og så sagde han, at i den her sommer havde de haft helt vildt mange hvaler. Der havde bare været hvaler over det hele. Men lige derude, når de tog ud og sejlede, så de måske 20